Det var ikke særlig fedt, at ens matematikbog og kladehæfter og så videre, som den havde en dunst af gammel kloak. Ja, jeg tror, det ville hjælpe meget, hvis man fra statens side afsatte en ordentlig portion penge til, at alle skoler simpelthen fik en ordentlig kantine eller et ordentligt kafeterie. Hvad havde du regnet med? Havde troet, at vi skulle nå til tops? Det med at være kredsen, hvordan har du oplevet det? Altså, du må ikke blive så kredsen, at du kun kan lide helt faste ting, for eksempel kun kød og brød og kartofler, ikke? Altså, så kommer du til at mangle nogle vitaminer. Og det går du ned af, det dør du af, altså. Ja, det er jeg stoppet, du evighedstripper. Aldrig har man set en MC af så stor kaliber. En ting som madpyramiden, som er sådan rimelig simpel, men alligevel ret rigtig, sådan i det store grundlæggende. Den har man jo kudret hovedet lige siden jeg begyndte at gå til tandlæge, hvor plakaten hang op i loftet, mens jeg lå og fik ordnet mine tænder, ikke? Så fandt man lige pludselig ud af, at de der forskellige ting, som er fra dyr, dem skal du have mindst af, men stadig skal du spise det. De der ting, som ser grønne og festlige og farvede ud, dem skal du have næst mest af. Og så alt det der, som ser lidt kedeligt ud, det må åbenbart være godt for systemet. Alt det der gule og brunlige, såsom havre og korn og spaghetti og kartoffel og ris og så videre. Vi blæser spillet steder om kul som et korthus. Altså efter du har rystet rundt med din skoletaske og været i slåskamp og smidt den ned ad gangene og brugt den som kælk ned ad trapperne og alle de der andre sjove ting, man nu kan gøre med sin skoletaske med sådan en madpakke i. Der kunne du sådan set lige så godt at proppe din madpakke i en blender med papir og elastikker og hele skidtet. Det er ikke så interessant. Så jeg tror det der med at købe sig en god solid, hvad kan man sige, madkasse og så sørge for at holde råvarerne hele. Sådan at du sådan set selv laver madpakken og selv smører den, når du har frokostpause. Så tror jeg, at det bliver rimelig meget lækre og væsentligt mindre ildelugtende. Lille råd fra MC Clemens er mig.